Jeg hedder Christine, og jeg spiller prinsessen Nefertari i Prinsen af Egypten. Og i dag der skal I med mig på arbejde og se, hvordan det er. Så vi skal have forvandlet mit lyse look til en egyptisk prinsesse. Så det tager lidt tid, og vi er allerede sådan lidt halvt i gang. Så vi ser, hvordan det går. Og meget vigtig ting. Det er jo sommer, og det er varmt. Og normalt så vil man måske høre noget musik til noget opvarmning, men vi ser altså Tour de France. Det er en meget, meget vigtig etape i dag, så vi vil nødt til lige følge lidt med, så længe vi kan. Hej Linda. Hej. Det her, det er Linda. Hej. Linda er normalt, hvis man kan sige det sådan, i ensemble. Ja. I dag spiller hun Sephora, yes. Fordi at Nadia, som spiller Sephora, desværre er blevet syg. Men så er det sådan, at Linda, som del af hendes arbejde, er at både kunne sit eget track og Sephoras track. Og sådan er det med alle rollerne, at der er en, der kan ens arbejde. Så i dag er det dig. Det bliver skidt sjovt. Jeg glæder mig. Ja, det er så godt at have hende. Ja. Hej. Hej. Han giftede sig med en slave. Godmorgen. Ramses, det kan du ikke. Han giftede sig med en slave. Vi samles. Altid inde på scenen, hele castet, hele crewet, hvis der er nogle beskeder og hvem spiller hvilke roller i dag og sådan noget. Og så er det altid godt lige at få set, hvem der er der og få sagt hej. Især med min rolle er der mange mennesker, jeg faktisk slet ikke møder under forestillingen. Så det er nu, jeg siger hej til dem. Og vi skal ind og gøre klar. Der er 2 minutter, tror jeg, til vi går i gang. Prinsesse Nefertari, hvad synes du om den kongelige båd? Min families båd er større. Kommer et svar, hør jeg, der er et svar på vej til dig, som ser på sit liv fra himmelen. Og derfor så deler vi alt med dig, selvom der er fattigdom. For når alt man har er intet, er der nok at dele svar. Nu pause. I 20 minutter, så er der som regel noget sminke, der lige skal rettes op på. Forstørres en lille smule fra prinsesse til dronning. Og så pisse slik. Så er de gået i gang. Lad os rykke, baby. Der er ingen mand kommer en af de yndlingsøjeblikke. Vi skal i hulen med Søren. Men, og nu er jeg så nødt til at finde ud af, hvordan jeg får det her fortalt til min hustru. Held og lykke. Jeg har tænkt mig at undlade at fortælle det til Nefertari så lang tid, som jeg kan. I hørte os. Er der intet sted, hvor jeg kan være alene? Deres majestæt. De er heldige, det kun var os, der overhørte det her. Færdig med plagerne. Ramses og Nefertari er jo blandt andet mister deres barn. Så jeg har fundet et hjørne længst over i teateret, hvor jeg lige går ind og står for mig selv, så jeg løber fra jer. Jeg kommer bare med, men jeg vender ryggen til jer.
Folk tror ikke, jeg har et hjerte. Sandt. Jeg ønsker, at det virkelig forsvandt, for det gør så ondt at have mistet dig. Nu er jeg faktisk næsten færdig. Mangler noget kor, og så skal jeg ind og synge afslutningssang. Så nu lige nu går vi bare og hygger og nyder mine kollegaer her om bagved. Ja, de er alle sammen på scenen. Så jeg... Det er så lidt. Vi er ved at få kroner og få alt udstyret af. Jeg håber, I synes, det var fedt at se med og se, hvordan det er at være lidt heromme bagved sammen med mig. Hej!